Camilla, fortæl om, hvor vi er. Altså, lige nu, der sidder vi på Larsens Torv. Larsens Plads. Larsens Plads. Klokken den er... Og klokken den er 06.16. Det vil sige, den er lige ved at være 6:30 om morgenen. Mig og Nikita, vi er de eneste, der er tilbage. Resten, de skulle skrevet hjem. Barne har lukket. Diskotekerne har lukket, og vi sidder og venter på en taxa, som sgu ikke rigtig vil komme. Og vi har ikke rigtig nogen penge. Vi har brugt det hele på sprut. Ja, for helvede, der var nogle drenge, der ville med og sove, men altså, det kunne vi jo ikke. Nej, vi gad ikke. Vi havde ikke lyst. Vi gad ikke. De er jo pæne nok, men det går bare ikke, altså, prøv her. Det kan vi bare ikke, altså. Nå, men nej, okay. Sådan. Men i hvert fald, så kom vores tank, vi har lige snakket med ham. Han er her om et kvarter. Så skal vi hjem til Os selv. Hassan. Hassanvej. Hassanville. Hasna. Hasnaville. Hasnavøj. Hvad fanden hedder det? Jeg glemmer det hele tiden. Hassan. Hansavej. Hansavej, for helvede. Hansavej nummer 7. Så skal mig og Nikita lige have en smøg ude på terrassen. Lige sidde i solen, der er ved at stå op. Herovre ved stranden. Godt skoldet på ryggen og skuldrene i forvejen. Men i hvert fald skal vi have en smøg på terrassen, og så tror jeg, at vi tager sofaen, som vi også gjorde i går. Ej, gør vi det? Ja, det gør vi. Læder det kister? kister? Jeg ikke. Prøv at høre, jeg skal have min seng. Ja, og også mig. Du må gerne vække mig, det gør jeg, det er fint. Ja, jeg vækker også bare fint. Og så skal vi ind og sove, og så skal vi sove til sådan en lort, og nej, pis. Og så skal vi lige ind og sove, og så vækker de andre os klokken 8, fordi de skal ud og løbe. Det vil sige, så har vi sovet en 1,5 time. Så skal vi op og have nogle morgenmad, som vi alligevel ikke kan spise. Hvorfor er det, vi ikke kan det? Men altså, prøv at høre. Jeg ved ikke, hvorfor. Fordi vi har tømmermænd. Vi har tømmermænd.